forsøg at fortælle, hvad det er. Mobiltelefon. Ja, se om du kan prøve at fortælle, hvilket fabrikat det er. Forekommer lige nok, ja. Ja, og fortæl noget om farven. Den er grålig. Ja. Tænk dig om, fortæl hvad det er. Det er en slags kort. Ja, fortæl hvilket. Medlemskort. Ja, og der står et nummer her bagpå. Tror du kan fortælle de tre første cifre nu? Fortæl dem. 296. Ja, prøv at fortælle de tre næste. Kan du? Se om du kan. Ja. Se om du kan fortælle, hvad det er. Prøv. Nøgle. Ja. Tror du kan fortælle, hvor mange nøgler der er? Det er mere to. Ja. Der er noget specielt inde i kortet her. Tror du kan fortælle, hvad for et kort det er, jeg har? Det er et spillekort. Tror du kan fortælle, hvad for et kort det er, jeg har? Var to? Ja. Kan du sige, hvad det er? Det er noget til at spise. Ja, kan du fortælle lidt mere? Det er noget chokolade. Ja, sig hvad det er. Sig hvad det er for et mærke. En guldbar. Ja. Hvad er det? Det er ingenting. Hvad er det? Det sagde hun. Hvad er det? Det er gået. Ja. Sig hvad det er. Giv mig et svar. Hænder. Nu vil jeg gerne have farven på etui. Og sort. Ja. Fortæl hvad det er for sø. Det er en jakke. Ja. Tror du kan fortælle, hvad det er? For briller. Prøv at rejse nogle af jer op. Jeg kan bare have nogle af jer. Tror du kan fortælle, hvor mange der har rejst op? Nummer to. Se, om du kan fortælle, hvor mange af dem der er børn. En. Ja. Hvad er det? Jo. Nej, vil du nu fortælle, hvad det er? Det forekommer til et kortspil. Ja. Vil du blande og trække det kort og give mig? Prøv at fortælle, hvad for et kort det er. Ud af 8. Ej, det er... Ud af 8. Ja. Nu er det bare... Og bare tage et kort. Nej. Nej. Ja. Kan du fortælle, hvad for et kort det er? Det er 3. Ja. Der er man på den sidste. Vil du blande mig? Jeg vender mig om. Jeg skal ikke se, hvad der er for kort. Så tager du bare kort og lægger i din hånd. Så siger jeg bare til, når du har... Ja, bare blande kortet og tage kortet og se det. Og så tage det kort og lægge i din hånd og bagsiden opad. Så. Ja.
Og det har vi gjort, eller? Ah, det er det fedt. Hva? Hvad siger du? Sådan, du. Okay. 300, hun har prøvet på at læse mine tanker. Du skulle så prøve på at læse dine. Ja. Om lidt bliver det spændende. Kan ikke rigtig fortælle, hvad for kort det er. Prøv at spørge hende. Kan du læse mine tanker? Nemlig, det er kørt 3. Og det er rigtigt. Det er rigtigt. Mange tak for hjælp.